Ja, vi er i gang nu. Hej YouTube. Hey YouTube. Det er YouTube. Hey, kan nummer 2 gæst sige lige hej? Magnus, sig hej! Hej! Han er sådan en lille syver i Nordefang. Ja, tak i lige måde. Det er lille god. Hvad laver I her? Hvad er det her? Nå. Philip, Hvad hvad? laver I her nu? Det her det er togbanen hen til Mark Philips private tog. Ja, og hvor det er langt. Ja, det skal det jo også være. Hey, flere der gik tog. noget stykker. Philip, der er flere togspor inden den slutter. Ja, okay. Så flyt dig. Flyt dig. Jeg skal blive bedre. Okay. Mærkelig togbane. Magnus, han må. Jeg har gjort noget. Okay, nu må jeg passe. Nå. Nej, bossen er her. Hvor? Oh god! Død, bossy. You go take down. Philip, bag. Jeg kommer med min bue. Nej, jeg dræber den selv, Magnus. Fuck, det skal have mange slag. Hallo, har du taget mine ting? Lad være med at tage mine ting, ja. Jeg har ikke taget. Jeg kan sige, at jeg er så død, mand. Den droppede ikke noget igen. Den droppede bare ikke noget. Det er nu din dumhed. Den døde Silas. Der vil jeg gerne have. Hvad vil du gerne have? Jeg kan bare skrive og sige. Så skal det et jærsbær. Men hvorfor lave et jærsbær, når jeg kan lave diamond? Nu har jeg lavet diamond, når det er spild af diamond. Okay, så Jeg kunne godt bruge 3 diamond. Så er det ærgerligt, vi ikke har 3 diamond. LOL, hvad skete der? C, V, X, C, E. Jeg skal lige noget. C, V, Kom op til jer. X, X. Philip, nu prøver jeg lige togbanen, okay? Okay, lort. Mærkelige ting. Jeg er lort som det. Kan du dø? Okay, dræb mig mere. Idiote. Ej, hvem klikkede mig? Nå. Det er det der. Sjovt, tak. William, skal vi prøve noget? Er der sus her? Tryk højreklik på den her. Tryk højreklik med den der. Philip, er det ikke et nice home, vi har? Jo, totalt. Eller så vi Den må du ikke smadre, det er den her, den har tryk højreklik med den Den her. her fuld blok må du ikke smadre, Philip. Det er den, der stopper togbanen. Ja, okay. Gå ud, Magnus. Silas, tag den her og tryk højreklik med Ud! den. Jeg kan Og ikke. det er et skjold. Magnus, det er et skjold. Giv mig det tilbage. William, hvor er Magnus det her skjold på? Hvad for et skjold? Giv mig det. Jeg kommer lige ned til jer. Jeg loggede ind, så havde jeg det. Hallo, det er bossens. Det er mit, det her med. Nej. William, det her, det fik han af bossen. Er det ikke også mit? Ja, sådan et har jeg også. Ja, og det her er mit. Ja, jeg havde det, da jeg kom ind. Jeg har lagt må det være i- Philip, prøv lige at kigge på mig, Philip. Magnus, jeg har sat det for sjovt i Williams reol. Og så nu, og så var det væk, da du kom ind. Så jo, det er mit. Philip, har du ikke noget træ? Men det ved jeg ikke. Har du ikke noget træ? Jo, jeg har lidt. Har du ikke noget træ? Jo, jeg har det. Der er min crafting.
filmer vi egentlig stadig? Jeg kan bare gå hurtigere end Så dig. det der skal, det er, når jeg går ind på Skype eller Facebook eller sådan noget, der, så går det ikke ind på Facebook, for eksempel. Giv mig min crafting. Hej, nå, gerne, okay. Philip, Nu skal jeg med mig og lave et hus. Philip, filmer vi stadig? Hvad? Filmer vi stadig? Jeg filmer stadig. Så kan man køre ned, og så bliver man stoppet af den der guldblok lige der. Skrid nu med jer, mand. Skal vi? Der går du ned. Okay, jeg kan lige starte sgu. Ja, hvordan skal jeg det nu, når jeg er ved at dø? Whee! Det er en sjov tur. Du tog min minecart. Jeg tog da ikke din minecart. Jeg skal gå. Okay, fuck man. Nej. Så giv mig min minecart. Okay, nej, bare bliv det nu. Jeg kaster den. Lol. Vi lader bold med den, fordi vi skal spille den til hinanden. Beskyt dig. Du vandt. Okay, lige en gang rundt. Jeg vandt. Nej, Wow, du har... Nå, okay. Fik du minecarten? ja. Okay. Jeg skal have noget mad at æde. Jeg er sulten. Lol. Okay, man skal altså spise det her brød, ellers så dør ens mad hurtigt. Hvad var det, jeg spiste? Det er ingens. Nå, okay, det var en fælles. Det er mit rum. Jeg kan ikke gå derind. Nå, det kan man godt. Men jeg kan lige gå den bare lige at se, hvad der er derinde. Må jeg gøre det, William? Jeg har lyst til at se. Jeg siger, jeg åbner ikke nogen af kisterne. Jeg vil bare ret gerne se, hvad der er derinde. Så kom ind. Okay. Så må jeg nu se. What? Har du en mere? Nå, har du en mere af dem der? Er diamondene? Ja. Wow, hvor sygt. Må jeg gerne kigge i din kiste lige, hvad der er? Ja. Jeg tager ikke noget. Jeg kigger lige den her. Redstone. Den der skabt på to. Zombies! Nå, hvad er det der for en bue? Nå, så prøver jeg bare at ændre på den væk. Og du har sygt mange ting her i. Nej, vent. Du skal lige gå ind i den kiste igen. Hey, William. Synes du ikke lige, du skal tage det der guld der ud af ovnen? Jo, men prøv lige at kigge i min kiste igen. Hvad? 5 diamond. 8 diamond. Jeg har kun 2 diamond. Ja, og jeg er lige ved at dø, og det døde jeg igen. Hvorfor? En zombie? Ja, der er lige et zombie over det hele. Det må vi Så godt, du må sætte en fakkel oven på det lort. Hallo, filmer vi stadig? Ja. Ja. Ja, selvfølgelig filmer. Ja, jeg vil filme stadig. Vi. Lort. Seriøst, jeg skal altså have på den dør herinde. Og seriøst, ja! Det er min ting! Magnus, du har lige mistet dit indre ting. Nej, for jeg har en bomber. Silas, jeg har det. Godt. Jeg dræbte den zombie med indersværet. I fik en. Kan du dø, dit dumme zombie? Jeg er level 14. Silas, måtte jeg få nogle fakler? Ja. Jeg har fået før. Jeg har alligevel også skaffet mig nogle. Magnus, jeg kaster en hel masse her. Der er i hvert fald lidt. Jeg fik Skal jeg dem lige ikke. have nogle helt almindelige jernspor. Silas, jeg fik dem ikke. Du har dem selv. Shit. Filmer vi stadig? Vi filmer stadig, ikke? Jo. Lige meget. Magnus, jeg kommer nu. Silas, det er lige meget. Jeg har lige en hel del. Jeg har lige fået 21. Men nu er jeg 32. William, det er min kæde. Jeg
ved fascinerende, hvorfor jeg bruger fortryllet læderarmor. Jeg kan i hvert fald se, at jeg snart skal have noget nyt. Jeg skal snart nu skal jeg enchant mit svær med, hvad skal jeg? Det får... Hvad skete der lige for den zombie der? Hvad skete der lige for det jord her? Åh ja, nej! Fuck, det dør!